Jablotron 100 sikrer din hverdag og din ejendom. Alarmen muliggør brugen af både trådfaste bus samt trådløse enheder, der skåner bygningen ved installation. Betjeningen af Jablotron 100 er enkel. Kontrolpanelerne har en intuitiv trafiklyslogik og kan fleksibelt tilføjes i takt med øgede krav. Alt styres med få knapper. Systemet tilbyder et bredt udvalg af detektorer i tidløs design. Vinduer og døre sikres med forskellige typer åbningskontakter, glasbrud, vibration eller tiltdetektorer. Røg- og varmedetektorer sammen med gasdetektorer sørger for brandsikring. Glasbrudsdetektorer benyttes til at overvåge glasset i vinduer og døre. Bevægelsesdetektorer til rumsikring er tilgængeligt i mange designs, inklusiv pir, kombipir og glasbrud, fotopir med blitz, dobbeltpir med mikrobølge og mange flere. Tryghedsdetektorer såsom vandskade eller temperaturdetektorer overvåger kritiske forhold, der sikrer dit hjem. Jablotron 100-centralen er udstyret med en indbygget sender. Den har 120 zoner og kan betjenes med 300 brugerkoder opdelt på 15 områder. Centralen har 32 programmerbare udgange og er F- og P-registreret i klasse 2. Udendørsområder sikres via IR-barrierer og bevægelsesdetektorer. Programmerbare AC-udgangsmoduler styrer garageporte, vandingssystemer og mange andre områder i huset. Pæne sirener er i sagens natur en del af alarmen. Systemet sender sikker kommunikation med brugere og kontrolcentral og overfører billeder fra fotopir-detektoren til sikrede servere. Jablotron 100 er tilgængelig overalt takket være fuld fjernadgang. Overvågning, programmering og betjening gøres muligt via Mit Jablotron online webselbetjening og F-Link-softwaren. Selv alarmer af højeste kvalitet kræver professionel installation, 24 timers overvågning og en hurtig udkørsel i tilfælde af alarm. Det kalder vi Jablotron Sikring.